Så er der en ny omgang ølklub. I dag er vi så rykket udenfor på grund af vejr. Vi starter med en øl, som vi har fået af en nanobrygger fra Holland, Bruskeborg, hans Cold IPA. Og for det ikke er løgn, så tager vi en mere fra ham. En sæson, som er super sommerfrisk, lidt tart, lidt syrlig, eller hvad man kan kalde det. Så går vi over i nogle flere IPA'er. Vores egen Still IPA Next Episode, New Zealandske humler, 4,6%, den her gang lidt hazy. Bliver IPA, så er en fra Gamma, Non-Friction, Enigma, Mosaik og Sabro humler. Og en single hop IPA fra Pressure Drop, Alligator Tugboat, kun Simcoe humle i den her. Og så skal vi slutte med det belgisk, bare for at det ikke kun er IPA'er, vi kører. Så om i gang, triple. Enjoy.